Tusind tak til Per. Det kan vi alle sammen lære noget af. Nu har vi et andet lille indslag med Lene Skovmark, som jeg gerne vil komme med en lille historie. Nej, en lille hyldest. Er det okay at filme, Lene? Ja. Jeg prøvede at alliere mig med nogen, og jeg ved ikke, om der er nogen, der har tænkt at hylde arrangørgruppen og bestyrelsen. Men jeg synes bare, det skulle siges. Jeg snakkede lidt med Kristel, som jo er event. Er du her stadigvæk? Ja. Okay, nu har vi jo ikke aftalt noget. Jeg kører det bare. Okay. Nå, ja, det er. Nå, men vi snakkede om, at det er jo fint, det er vigtigt at anerkende og rose jer rigtig meget i bestyrelse og arrangørgruppe for det kæmpe arbejde, I har gjort. Og bare det, at I overhovedet fremstod, er nærmest ingenting, som jeg ser. Jeg ved jo ikke, hvad der skete i kulisserne, men der var jo en hel bestyrelse nærmest, der trådte af sidste år på én gang. Og det var lidt spinkelt eller uvist, hvordan det egentlig skulle fortsætte en overgang i hvert fald. Jeg ved ikke helt, hvad der foregik. Men så var der en fuldtallig bestyrelse og en stor arrangørgruppe, hvor I hjælper hinanden, arbejder som teams og støtter hinanden rigtig godt i processerne. Og det er jo kæmpe arbejde, der går forud med workshops og finde workshopholdere, lave programmer, det administrative og alt det, I laver. Og så under festivalen er der faktisk også et kæmpe arbejde, altså der folk skulle melde sig til overhovedet. Og så under selve festivalen har det også været rigtig meget at koordinere, ved jeg, alle de små ændringer og til gode se alle ønsker og sådan noget, ved jeg, har været lidt en ekstra udfordring nogle gange. Men det har været så dejligt at mærke, hvordan I giver plads til hinanden i jeres forskellighed. Nogle er til det intuitive, andre til lidt mere struktur. Nogle er til det sådan lidt mere, vi ser hvad der sker, og det går nok. Og en anden, nej, vi vil lige have styr på det. Nogle har sans for detaljer. Andre skal have mere sådan, skære igennem. Vi ved godt, hvem det handler om. Jeg vil ikke nævne navne. Jeg til at sige nej. Ja, det er der. Nogle af jer kan bedre bare sige nej. Og det er det enkleste nogle gange, når man har. Ja, sådan er det. Nå. Så jeg synes, det er så fint at mærke den der kreativitet og den der. I har eksperimenteret med nogle ting, som I har gjort ret meget anderledes fra før, og det har bare været så velgørende. Det har været en rigtig fin atmosfære, og I supplerer hinanden godt. I laver opgaver i små teams, og ikke bare sådan nogle få, der klarer det hele. Det er jo også godt. Men jeg synes bare, det er så smukt at være vidne til. Og så jeres, meget af det arbejde, I gør I jo sådan i det skjulte, talte Kristel og jeg, også om du er jo selv event manager. Så det ved du. Man skal lige fikse nogle ting, man skal lige svare på henvendelser. Hov, nu mangler der noget, vi skal lige klare det. Og alt det sker i kulissen, og vi andre opdager ikke noget. Og så kommer jeg selvfølgelig i tanke om en fortælling fra Bibelen. Det gør jeg altid. Altid, når der er et eller andet på spil. Og den her, kan jeg regne ud, hvad det er for en? Hvad? Cornflakes. Nej, der var en, der forvandlede vand til vin. Og det var også til en fest. En gang, hvor Jesus og hans disciple og Maria, hans mor, var inviteret til et bryllup i Kana. Og det var et bryllup i Mellemøsten. Og der var flere hundrede, måske op til 1000 mennesker. Der var både de inviterede, og så var det jo alle dem, der bare syntes, de også bare skulle komme. Der støtter man bare op. Der skulle være mad og vin til alle. Så enten kom der rigtig mange, eller også havde de kalkuleret lidt forkert. Men i hvert fald slap vinen op på et tidspunkt. Og det er jo ret fatalt. Og så sagde Maria til Jesus, de har ikke mere vin. Så sagde han, tak fordi du siger det, vent lige lidt. Og så bad han tjenerne om at fylde 6 kæmpe store kar med vand. Det var flere tusind liter, tror jeg nok. Som ellers bliver brugt til jødernes renselse i forbindelse med deres ritualer og fester. Så det skulle de fylde op med vin. Tjenerne. Ja, op med vand. Og så skulle skafferen, skafferen, det må I finde ud af, det ved I godt, hvad er. Skafferen skulle smage på det, og så var det blevet til vin. Og det var rigtig god vin. Og så var det, han sagde, at
hvor han vidste ikke, hvordan det var sket. Og så sagde han, man plejer at sætte den gode vin frem først, og så når gæsterne er fulde, så er den dårlige vin. Men det her, det er jo den gode vin, der er gemt til sidst. Ja. Så det var sådan en fortælling. Og den siger noget, I er så lidt Jesus-agtige, ja, i bestyrelsen og arrangørgruppen. Det er der en anden en, der har sagt. Ikke også, Christian, noget med at være Jesus-agtig? Ja. Og det er, at I arbejder rigtig meget i det skjulte. I har gjort så mange ting. Vi andre, vi ser festivalen som en kæmpe succes. Men I arbejder i det skjulte med alt det, I skal redde, og alt det, I har planlagt. Og så ligesom Jesus også var med til at optimere festen med god vin, så tænker jeg også, at der er noget... Vin kan jo også symbolisere sådan Helligånden, og er symbol på Helligånden, og så der er noget større, der sådan virker med til at optimere festen, og I lægger alle kræfter i, og har et godt sammenspil, og sådan noget, så er der og gode mennesker er samlet, så er der sådan en særlig velsignelse ved at gennemføre sådan en festival. Så det er så fint, det der med at være Jesus-agtig, synes jeg. Altså arbejde i det skjule og optimere festen med alt det, I gør i kulisserne. Det var nærmest det, med der var sådan lidt budskab. Men nu ved jeg ikke lige, hvordan vi skal hylde dem. Jeg har ikke sådan gaver med og sådan noget. Jo, skal vi ikke det? Er der ikke nogen, der kan overtage det her? Ja, I. Op her. Ja, det må du meget gerne. Ja.